Yo, man. Yo, welcome til Bieber Justin Hardcore, man. Ja. Skal jeg synge en sang for jer? I må ikke vide det. Kan du huske min start? Jo, man. Vi er skolens hårbørster, alle flygter fra os. Når du ser os, bliver du blød som en klude. Hvis din mors lille dingse står i vejen for os, så er det sket. Vi tager ham ud. Har du briller eller fregner, eller lisper du lidt, så stik af. For ellers står du for skud, og så får du en på syltet som en hilsen fra os. Er du fræk? Vi tager dig ud. Men en gang imellem sker det, at man sidder for sig selv og føler sig så underligt. For når sker det, og føler sig underlig alene. For når dagen den er gået, når tv er forbi, så savner man en ven at tale med. Han er bange, han er svag, han skal have det glatte lag. Skål. Nej, det er ikke nok. Skål! Så den nu. Ja, skolens hårbørster, alle flygter fra os. Når du ser os, bliver du blød som en klude. Hvis din mors lille dingse står i vejen for os, så er det sket. Vi tværer ham ud. Men en gang imellem Alle gamle damer ryster op. Nå, jeg er ikke synet af os. alle børn giver i godsehudet. Det bliver tomt på diskotekerne, når vi træder ind. Er du fræk? Vi tværer ud. Så bliver tomt på diskoteket og går. Trist. Må de gå på diskotek? Jo, men de er så bange for dem alle sammen. Nå. Vi? Nej, de er bange for os. Men en gang imellem sidder man og føler sig så kold, og drømmer om en ganske anden verden, fyldt med kærlighed og varme. Så savner man en fyr at holde af. Hun er bange, hun er svag, hun skal have det glatte lag. Når vi er sammen, har vi styrke og magt. Vores knæller er den eneste Gud. Så det synder for dig, at der løber hjem til din mor. Er du fræk? Vi tager ud. Wow, yeah.